køre. 2 sekunder, så tænder jeg lyset. Ved du, hvornår han kommer tilbage? Nej. Måske er der noget, jeg kan hjælpe med? Kan du tilslutte en vaskemaskine? Det ved jeg ikke. Måske. Hvor bor du henne? 9. til højre. Jeg har lige flyttet ind. Så. Hej. Hej. Jeg hedder Sanne. Christian. Hej. Skal vi kigge på det? Hvad var det, du sagde, det var? Tilslutte en vaskemaskine. Nå, ja, nej, ved du hvad, det tror jeg ikke, jeg kan finde ud af. Så vi bliver nok nødt til at vente, til John kommer tilbage. Ja, altså bare for at være på den sikre side, ikke? Så må jeg jo bare vende trusserne. Hvad? Nå, okay. Hej. Hej. Det er så utroligt, som han kan beskrive et kvindesind.